Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til endnu en ny vild vlog. Det var for meget mask en eller anden. Mikke, hvad skal vi i dag? Away! Ja! Vi skal på Away til København. Det er fordi, at jeg skal over og så optage noget videoværk med Gonzo til den der Gonzo-platform, GNZ.dk, skal ud. Så har jeg lige taget Fred og Nicky med, og så tænkte vi bare, at vi skal bare på mini-Away, fordi vi gider ikke være i Nordjylland mere. Mini-Away? Du rejser til den anden side af fucking Danmark. Det skal også mini-Away, mand. Det er ikke mini-Away. Jo, fordi det er en kort tur. Ja, vi kører stadig langt, jo. Hvad? Ja, vi skal møde Branko derovre, ikke? Ærligt. Vi skal på Jungle Salads. Ærligt, lad mig lige snakke fjerde, så. Branko, han flyver med skat. Er det gøy? Ærligt, mand, han skal lige aflevere den der kvart million til sin jungle, den skal lige tilbage igen. Jamen, han er så vigtig, han flyver ind over skats headquarter. Smider en duffelbag, han gider ikke engang møde op selv. Det var bare til skat young pranks. Ja, det var for så vigtigt. Mig er altså vigtigt. Prøv at se ham der. Hvad bare, mand? Skal du også være vigtig? Se ham der. Kom bare ud og stræk dig, den er ikke engang vigtig, mand. Hvad så? Hvad hedder det? Jeg skal lige tage med over ved Mærsk. Hvem er I på Møller? Har du ikke en aftale der kl. 2? Fuck, vi skal sgu se her. Prøv at spise. Han er 1000 liter, så han er så vigtig. Han er vigtig, mand, ham der. Se, man kan få tevand. Så kunne man lave snack for det. Ja, det er, du skal lære en kambardo-bøge. Jeg siger simpelthen ikke. Skide bøge. Gang til lounge ombord på færgerne. Her kan du bestemme, hvad din dyrbare tid skal bruges på. Du kan blandt andet lægge dig tilbage i vores behagelige sæder. Ærligt, din tid er rigtig. Ja, fuck me. Prøv at se. Jeg skal selvfølgelig sidde i udsigten. Kan jeg bare få lejlighed? Jo. Men det er det. Det. Jeg skal være fucking vigtig, når vi flyver på færgen. Prøv lige at gå op og se vigtig ud foran glasset. Så er det her. Man kan selvfølgelig se her. Så tager jeg selvfølgelig til, at vi vasker vinduer. Men ja. Det var det. Det er klart skal vores have, så vi kan se. Ja, ja, de tager bare vandet fra herude. Min dreje. Hvad? Kan vi trække den fra? Det er som sådan. Det skal vi ikke have video, tror jeg. Kan vi få et like i chatten for noget skattesvindel? Det er vel. Vi har 5.000 likes, og så svindler vi for 5 millioner i skat i næste video. Jeg siger det bare. Jeg køber to skattefri sugedemaskiner. Så køber vi en sugedemaskine og en lille stivsuger på. Vi er gået af færgen, det vil sige, at nu er vi indre København. Basically. Så kommer vi til Rådhuspladsen. Og se, vi har havudsigt. Vi lærer noget backcode til byen, boys. Ja, det går sådan. Det kører i den her video her. Skal vi lære noget backcode? Skal vi det? Skal vi det? Skal vi lige give folk 10%? Ærligt, jeg ved, hvad rabatkoden skal være. Hvad skal rabatkoden være, Nicky? Den skal være AWAY! Ja! Brug rabatkoden AWAY, og så får I 10% rabat på alt ind på byenboys.dk. Go! Fucking 10% lige fucking snotkassen. Jebber, man! Jebber, man! Let's go! Hele fucking bar! AWAY! Ja! AWAY! 10% på byenboys nu! Når du ser det endnu, hvad der spiller på byenboys nu! AWAY! Ærligt, jeg er ikke fucking ven. Fuck fodgængere. Altså, jeg gik ud på video, det her. Er det godt nok? Jeg skal skide, mand! Nicky, skal du skrive det? Jeg har to telefoner. Jeg har fået den her i går. Ej, vi var lige inde med OnePlus, fordi at, vi lige lavede drop by, og de er udkommet med den her telefon i går. Det er ikke reklame endnu. Jeg har lavet samarbejde med dem, så whatever. Men det her uge her, det kommer først den 26. april. Ja. Jeg fik lige at vide, at engang de helt store YouTubers, MKBHD og alle dem der drenge, de havde den ikke endnu. Men jeg sad og så release stream i går, og jeg sådan, jo, den der! Og den skulle bare bede om. Det skulle bare bede om. Så den fik jeg. Så den fik jeg. Sneakers, mand, den skal vi hjem og pakke op. Vi skal over til Gonzo, og skal vi over være. Det skal jo være vigtigt. Hvis du er vigtig, så skal du i hvert fald lige få det hårde af væk. Tag lige nu. Vi kører nu. Det er fandme lidt en anden. Snak med. Status det er, at du tager os med til København. Du kører, og så drikker du fuld, og så skal du køre lige ud. Ja. Har I hentet det min med? Nå, det er lige en rosévin. Det er ikke okay. I vlogger. Er det vlog? Er det vlog? Er det vlog? Hvad mener du? Jeg er kæver med det. Ja. Det er professionelt. Vi drikker ikke Netto-vin, vi drikker Sanding Group-vin. Som også er Netto. Hvor vigtig har vi lige nu? Jeg
drikker vand, så du skal ikke snakke til mig, så vigtigt er så vigtigt, jeg lige fået vand serveret. Serveret direkte til sofaen. Københavnervand, der er brus i. Jeg er færdig med. Åh, nye. Jeg er lige her, sidder på Gunsons hovedkvarter. Nu sidder før og filmer mig lige nu. Jeg skal op og have en gøb til kage, men den virker ikke, for vi har taget det hele. Så billeder var vigtige. Vi fjer tog billederne, for jeg tog var vigtige også. Nu sidder vi i sofaen og venter på Jackstar. Han bliver færdig med at optage video, for vi ser rapper og freestyler her i fucking sofaen. Lige om lidt skal jeg have noget drik, for jeg er så fucking vigtig. Jeg tager dansk vand med brus, dansk vand med brus. Det er fucking hvad jeg drikker, for jeg er i København. Sidder her på Østerbro, drikker dansk vand med brus, dansk vand med brus. Nu skal jeg ind i biografen, have noget slik, for der er alt hvad jeg kan vise. Ja, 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 ja. Status er, at Nicky er bag rattet, fordi Stivlis er om bagved ikke kan køre. Jeg var så tæt på selv at køre, fordi jeg tænkte sådan, det var jeg slet ikke overvejede, at jeg havde drukket i dag. Så godt gå have fucking gode kammerater med dig! Hjælper, mand! Hele fucking vejen! Altså, jeg har solbold på, fordi ved I, hvad jeg er? Du er så vigtig. Præcis. Hvordan kommer vi ud? Ja, det er jo kraftigt med problem. Prøv at køre over til venstre. Altså, det her, det skal jo vende os til i byen, boys. At vi er stive på arbejde. Mange mennesker spørger mig. Nicky, hvordan kan du egentlig være så ligeglad? Jamen, jeg er så fucking vigtig, så nu kører jeg bare lige mellem Tilo og bare lige flere her. Og det er faktisk fordi, jeg er på Branko. Branko? Hvorfor er man vigtig? Hvorfor kan man godt lide, hvad man vil? Så kører man, hvad man vil. Og så gør man, hvad man vil. Og så smadrer man. Ja, okay, nu synes jeg, at det bliver voldsomt. Nicky, hvorfor kan du ikke finde noget kabil? Skal hjem til Fæv? Og så vælger Nicky her lige at ramme Frederik Sund motorvej. Jeg prøvede ikke lige at gøre, så vi tog lige 15 minutter ekstra motorvej her lige for. Waffle, det var 7! Hvor du kæft, man? Det var 7, jeg kørte på 2 år, vi kørte af 9 år! Du hverken til. Tak, selv tak. Kan vi godt skyde den måde af? Hvorfor er der måde? Det er ikke lige, så man lige kan læse EU-ret til mågepegen. Det holder ikke. Men det er dag 2, så vi skal på optagelser i dag. Vi er lige blevet færdige med den første video, vi skal optage. Det er ham, der er bag kameraet. Der er ham, der er på kameraet her. Mika, det er Kastelling her. Jeg lige sidder og gjort mig lidt klog på elbiler. Hvis der er nogen af jer derude, der virkelig hader på, at jeg spiller bedre vidne, så skal I da bare se de videoer. Det bliver godt. Jeg er klar, man. Bare bede om sådan noget her derhjemme. Kom til, vi klipper det. Nej, bare lige prøve. Kom nu. Ja, Young Nicky her. Lige midt i det studie her. Står og venter på ham, der dæks der. Derfor jeg spiller de her bars her. I troede nok, at jeg var vigtig nok. Ej, jeg er ikke engang det her studie. Sne mig ind på det der konto. De ved ikke engang, jeg er her. Sku ud til kaffemaskinen for at hente kakao. Jeg er sgu et eller andet, så kan jeg ikke huske, hvad vi har skrevet mere. Ja. På Jungle Salad, så fyrer det næste vers. Ja. Vi hopper ned i bilen nu. Vi skal afsted ind igennem København for en fartbøde nu. Vi hopper, snakkes ved. Vi hopper ned i bilen nu for at mødes med Miklo. For at lave et setup på Branko. Så er vi færdige med Gonzo. Har det fedt. Og vi skal over være vigtige nu. Hvad skal vi, Nicky? Fucking Jungle Salad. Jøbber, man. Miklo hele vejen, man. Direkt over til Miklo og Branko. Er man klar på, man? Fucking ja, tak. Jeg har ikke nogen nier med i tasken. Skaff den. Har du nier med i tasken? Okay. Det er også armigrøn, ligesom militær, forstår du? Okay, forstår jeg. Forstår det. Der er nier hernede. Ellers har bare Jesus sandaler med gulvvarme. Jeg tror, jeg bliver smittet. Det er lov for. I've been tested positive for having a fat ass. Hej, jeg er der. Hej, yeah. Chupapi moñaño. Skal I med eller hvad? Skal I med på Jungle Salads? Jeg tror ikke, det er vigtigt nok. Ærligt, man. Styk mikro og Branko, min bror. Så jeg kan fucking krumme den der, bro. Jeg smager sig helvede til. Det skal jeg ikke bede om. Brug din næse som støvsuger. Okay, Niklo. Okay, Nicky. Skal du lige forklare, hvad der er lige? Vi er lige på Jungle Salad. Hvordan gik det? Fucking godt. Vi snakker med Miklo. Ja, det gør vi. Vi facetimer med Miklo. Vigtig person. Vigtig person. Og vi har fået en Branko special, har vi alle mand fået. Så har jeg fået en bok, og så har drengene fået en sander. Hvordan, describe taste, hvordan er den? Er det,
Avocado. Sinistrej. Sinistrej. Du bliver fucking god. Skud, mand. Hvis man er ægte, der har hang bare platinplader det ene eller andet derinde. Du var fandme i orden. Fucking orden. Jeg har bare slået den lige ind til hjertet. Og skud til Miklo. Skud til ham, der var der en fandme fin fyr. Skud til ham, der lavede maden. Skud til Branko. Skud til Sammy. Skud til alle sammen. Vi er bare hjem nu. Skal vi ikke runde af? Tak fordi I så med. Tak til Branko og tak til Miklo. Ja, tak til Branko og tak til Miklo. Away på byenbørs.dk. 10% rabat. 10% rabat. Kun away. Ja. Hvis vi er ældre, så kommer der en rap-sang op. Det gør der fandme.